Det bedste, jeg kan lide ved bogen, det er helt klart de lyserøde sider. Som er nemme at finde. Personligt, jeg kan slet ikke huske siderne, hvor de uregelmæssige verber er. Men det er bare lige hurtigt at bladre igennem, og så finder du de store lyserøde sider, og så har du dem.